Første aflevering op mod Jeppe Kjær, som forsøgte en vindring. Det godt brudt op her af Kasitkas. Esbjerg er mest tilfreds med det. Måske lidt at løbe på her for Jeppe Kjær. Der er ikke offside. Skengæld gør han det rigtig godt her. George. Og Ocho, der er lige ved at få returbolden. Der er ikke noget i anden moment. Som de tidligere har kørt. Og også derfor de seneste træningskampe, de har blandt andet derfor, at de har kørt med andet system. Her, Brent McGrath. For eksempel ikke. Han er jo debutant, men han har jo spillet masser af kampe for Brøndby. Simon Poulsen. Jo også en, og han er jo så ikke. Kamp nummer 47 i Alka Superligaen i eftermiddag. I aften er det vel. Det er jo 9% af dem. Her er det Cornelius igen. Godt løst der af Katsikas. Duellen der med Kakabatse. Det går han altså ikke. Det var kun Tutu, der fik i situationen. Det kan være, der kommer et mål. Bære her er det Cornelius, der slår til den, men det er lige. Tak. Det står i vejen. Det var da noget fornærmet. Esbjerg spiller der. Det var han jo. Godt brudt der. Katsikas rammer jo stort set medspiller hver gang på modstanderens sidste tredjedel. Det har de også savnet i den her sæson, Viborg. Hvordan han har fået... Ja, godt grebet ind der. Her stopper Katsikas. Sejrene skal komme. Det her er en god bold ind mod Poirier. Får lige en hånd på, så det ud til. Esbjerg er hurtigt over den, og så kan de jo drage fordel af, at de kan stryge afsted en kontra. Der kommer mulighed. Det gør forskel på 3 point. Føligt kan... Katsikas afsted med Sivsivatse. Wilson vil have den helt over bagest. Sivsivatse. Flat hårdt ind! Sivsivatse. Samspil der med Festersen. Og det giver ham altså frit løb der. Jønsson, fladbold ind foran. Det var lige før det blev til en rigtig stor chance der, Stig. Ja, men okay tilfreds med 1 point. Måske mulighed. Godt løb ind i feltet af Lasse Kryer. Ja, fint. Ja, de er lige ved at få Fischer. Stadig en Randers-spiller, der har været tættest på at lave mål i dag. Her svæver han den ind mod Kuier Lundberg. Absalonsen indlæg helt over bagest, hvor Christian Jakobsen kan hit på tværs. Og det er derinde, at Mitrovic bør ligge og lure. Det var kun Ure, der var der. Og kunne han have slået den lidt tidligere? Ja, jeg skulle lige til at sige et spørgsmål, om han ikke skulle have svinget den ind foran mål med det samme, fordi der var Ankersen-brødre på banen på Esbjerg, der var Kian Hansen. Det er det andet hold nu. Esbjerg efter pausen har været meget, meget effektive. Men der har også været store... Gode detaljer. Skal vi så have en afslutning udefra, bliver spillet ud i stedet for til Bjergård Nyman med indlægget. Godt forsvaret derinde af Esbjerg. Det er nogle... Men lige nu ligger Conor O'Brien altså også. God aflevering. Det bliver lidt... Og så er der en mulighed for en... Det når altså aldrig rigtigt at blive farligt. Nej, begge mandskaber kluder lidt i det lige nu. Ja, eller i hvert fald kan vise sig at være livgivende, den scoring. Det positionerer sig rigtig godt i puljen. Esbjerg, trods. Det er desværre trængselstid over, men det har de nu prøvet før. Så længe de står sammen om det, som Bo Henriksen siger, og hjælper hinanden. Tjempe. Obæk vil gerne have sendt André Bjergård afsted. Det har han læst. Katsikas. OB efter den her kamp, hvis det ender med nederlag, så skal vi jo lige afvente OB's kamp på tirsdag, hvor de spiller deres kamp, og selvfølgelig hvis de så vinder der,
så er det så. Som Kim Aabæk stort set ikke rørt bolden, vel? Så du får heller ikke spillet dine bedste spillere gode jo, i dag. De bedste spillere skal vi se i morgen. Det er 4 centrale midtbanespillere, mere eller mindre. Det skal de have løst, fordi ellers så bliver det ikke. Så kommer der jo ikke til at vinde dueller, så Esbjerg finder meget nemt rum. Ja, vi har set Jesper Jørgensen en del i. Han er til sin kones fødsel i Tyskland, og Victor Lundberg er gået skadet ud i pausen. Ja, og Ishak Mitrovic er væk. Når jeg sidder med kuglerammen, så er han 7. valg til den centrale midtbane.